Herinde bagved, der har Europaparlamentets formand sin helt egen private restaurant, og som I kan se her, så er ikke adgang for sådan almindelige medlemmer af Europaparlamentet som mig. Vi har til gengæld hele 4 restauranter rundt omkring i huset, som vi kan benytte os af. Og det nævner jeg, fordi det er et meget godt billede på den måde, man forvalter skatteborgernes penge, når man skal bygge de her pompøse bygninger til europaparlamentarikerne. Jeg har igennem de sidste 50 dage forsøgt på min blog på Jyllandspostens hjemmeside at beskrive, hvordan man i EU bruger dine penge. Og det er faktisk på kun 50 dage lykkedes at finde 240 milliarder kroner i faste udgifter, som er gået til ren frås og svindel. Men derudover har vi fundet 80 milliarder kroner på det løbende årlige budget. Det betyder, at inden for indeværende budgetordning, som løber over 7 år, har vi på bare 50 dage kunne finde udgifter til frås og svindel på 800 milliarder kroner. I øjeblikket der forhandler man jo om de kommende 7 års budget, og der leder man efter 100 milliarder euro. Det er faktisk nogenlunde det, som jeg har påvist på 50 dage. Jeg håber derfor, at EU's beslutningstagere med en tættekamp vil gå hele regnskabet, hele budgettet igennem og få ryddet op i det frås og svindel, der foregår med dine og alle EU-borgers skattekroner. Jeg er glad for dem af jer, som på Facebook og andre steder har været med til at dele de her, synes jeg, opsigtsvækkende ting, som vi har kunnet finde frem i forhold til den måde, EU bruger dine penge på. Og vi har besluttet på grund af den store interesse, der har været, at nu kommer alle de her 50 eksempler som en bog, som en lille julegaveidé. Jeg håber ikke, at den vil ødelægge stemningen i den søde juletid.